Hvor langt tilbage kan du huske? Kan du huske, du har været i Afghanistan? Lidt. Noget af det, Dorte fortalte mig, det var, at du havde nogle drømme. Ja. Og det er noget, hvor du bliver bange? Ja. Ja, hej Anastasia. Du taler med Dorte Ortved fra Røde Korsskolen i Lynge. Ja. Er du klar til at tolke for os? Her på skolen, der har vi elever fra mange forskellige lande i verden. Og de kommer med meget forskellige oplevelser i bagagen. Jeg prøver jo at give dem nogle færdigheder her, som de kan bruge i Danmark, hvis de får ophold. Sådan. Vi hedder en lavkage. Men ellers også i hvilken som helst andet sted i verden. Hvad sker der? Jeg siger, fem mænd kommer med kniv og slår min far. Det der, det er ikke måden, man skal prøve på. Og min mor kralder kun. Ja. I drømme, der kan man alt. Du behøver ikke være bange for det, der sker i drømmen, fordi du kan puste op, du kan blive til en tiger, eller du kan blive til lige, hvad du vil. Nu synes vi, at I begge to er blevet så dygtige, at I skal i dansk skole. Bliver det spændende? Lidt spændende. Ja.